Dunebevægelsen, det som ligger absolut tættest på, hvad jeg mener. Jeg vil iværksætte, at det er muligt for alle at komme i tale. Jeg synes, det er vigtigt, at det er plads for os alle sammen. Vi er forskellige, og det skal der findes mulighed for at være også i et samfund i fremtiden. Desuden er demokrati noget, som jeg går meget op i, og det synes jeg er virkelig vigtigt. Ja, jeg føler mig helt klart snydt for en folkeafstemning. Det har ikke ventet, at det ikke skal være muligt for mig at få stemme om et så vigtigt spørgsmål. Om det var 3 ting i EU, som jeg havde mulighed for at lave om på, så skulle det for det første gives mere direkte demokrati. For det andet, og det synes jeg egentlig er næsten lige så vigtigt, at det findes en mulighed for at få indsyn, hvad der sker, offentlighed, også i praksis. Og for det tredje, så skal der være en mere større åbenhed til omverdenen.